Det er også håbløst spil, det der. Altså, det er jo håbløst spil, det der. Det er det. Jeg kan bare stå og kigge på hende. Jeg slet derude i undertal. Ja. Men igen, helt færdigt. Fuldstændig. Og så er det undertal. Så må sådan en mål, vel klar. Jeg siger, at det er en måde, at jeg tager med det. Får lige pause. Altså, gå nu ind og stå smalt, i stedet for at lade hende gå ud af, og så nakke hende, når hun går den vej. I stedet for bare at stå og lade hende skyde mellem jer hele tiden. Vi har jo set, at de kun laver underhånd begge to. Altså. Ja. Ja, de andre gange har han skudt over. Ja. Ja. Og en gang, hvor han har skåret. Ja. Hold nu op. Ja, det er altså det er noget af sats i hvert fald. Hvis jeg havde skruet på den, så havde det været flot. Der var ikke noget afstemning i forsvaret. Og Fien har aldrig selvfølgelig hende derind. Altså. Det er slet ikke brugt deres stregspillere i hele landet. Det er det. Jeg synes, vi skal køre hver evig eneste gang, vi kan vinde mod Helsingør. Bare overgang på højre fløj, og så bare løbe på bolden der. Ja. For det hun tager med. Nej, det gør hun ikke. Hun skal hendes liv, så tog hun ikke den bold. Det er vildt nok, hvis det er okay med det her. Det er god. Det skal bare i kassen. Sindssygt, at der var bare 3-4 chancer. Ja.
Men det er også sådan en forvirrende, det er sådan en once in a lifetime. Altså, totalt random, så ind, og så rammer lige Solvend der. Det var sgu meget. Oj. Ja. Altså, man skal bare følge sin mand ned i hvert fald. Det gør man også godt, Melanie. Jamen, det gør de. Altså, Melanie og Emil, de er også gode derfra. Altså. Jeg ser behårdt dømme den der. Er det ikke holdt hele vejen? Jo. Ja, men det er meget fedt. Det er rigtigt nok. Ikke. Du kan bare sejle frem og tilbage. Ja. Så lad være med at juble, hvis I ikke har bolden. Altså, så er man godt færdig sådan for. Ja, så de bare må løbe igen hen i den der side. Ja. Tro på det. Okay. Så skyder den bare ud. Ja. Det er 5 år stort med i spil. Vi har stadigvæk et angreb på den. Ja, det er det. Jeg har bolden med ud, så skal jeg ud. Det er jo fint for DHG at få en uafgjort her. Altså. Ja, for pokker. Ja.
nu. Ja. Og der er det også en resultat afslutning. Det der. Det skal være lidt mål til det, ikke? Ja, ja. Vi skal bare lave en kasse nu her. Der var nak hende.